Hej, mit navn det er Mette Rysel Bystrup, og jeg skulle have holdt oplæg for jer i dag. Det leger jeg Karen om at gøre i stedet for. Hun har modsat mit oplæg og mine slides, og så er jeg sikker på, at hun nok skal give en rigtig fin præsentation af mig og mit arbejdsliv fra da jeg afsluttede mit speciale i januar 2009, og der hvor jeg er i dag. Men hvad der måske ikke fremgår så tydeligt af oplægget, det er, at det for mig ofte har været tilfældigheder, der har afgjort, hvor jeg er endt, og hvilke kompetencer og erfaringer og netværk, ikke mindst, der har været adgangsgivende for mig fra et sted og så til det næste. Og på den måde så er det egentlig rimelig tilfældigt, at det er sundhed og udsatte, som nu er blevet mine interesseområder, det jeg brænder for, og der hvor jeg tænker, at jeg har en viden og erfaring, som jeg kan trække på. Men det jeg egentlig bare vil sige med det er, at selvom det godt kan se ud som om, at der er en rød tråd i mit arbejdsliv, som der jo også er ved at danne sig, så har det egentlig været meget tilfældigt, at det er sådan, det har udformet sig. Så jeg tror, at man som studerende skal tænke, at man ikke ved, hvor man ender, og hvad der lige pludselig kan åbne døre for en. Så det er måske fint at holde alle døre åbne og lade være at være alt for specifik i sin tilgang til tingene. Men de erfaringer, som jeg har oparbejdet gennem årene, dem håber jeg nu på, at jeg kan anvende i mit eget firma. Jeg forsøger at starte et firma op med freelance konsulentydelser, hvor jeg tilbyder nogle af de samme ting, som jeg egentlig har lavet tidligere. Min ansættelse ved Langeland Kommune var egentlig som freelance konsulent, hvor jeg lavede en sundhedsundersøgelse blandt udsatte på øen. Og de sidste måneder af min ansættelse i Silkeborg Kommune, hvor jeg lavede en evalueringsrapport af et vægtvejledningsforløb, som havde kørt i kommunen i nogle år, var også, hvor jeg var ansat som freelance til kun at varetage den opgave i den periode. Og dem tænker jeg, at jeg vil... Ja, og så har jeg gennemlæst en masse specialer og opgaver for studerende, og det er også en af de ting, som jeg gerne vil fortsætte med. Men nu alt sammen under et firma med navn og egen hjemmeside, så i lidt mere organiseret form, end det indtil videre har været. Og så håber jeg på, at det på et eller andet tidspunkt kan bære, sådan så jeg i større eller mindre grad vil kunne leve af det. Men hvis I nu sidder og har nogle spørgsmål til mig på baggrund af det oplæg, som Karen har holdt om mig og mit arbejdsliv, eller hvis jeg har nogle input eller idéer til mit firma, så er I meget velkommen til at kontakte mig. Mine kontaktoplysninger står på den sidste slide i oplægget, så I sender mig bare en mail eller ringer til mig, og så vil jeg rigtig gerne snakke med jer. Men jeg håber ellers, at I får en rigtig inspirerende eftermiddag og en masse gode input til, hvordan I kan komme fra skolebænken og ud i det pulserende erhvervsliv. Og det er altså ikke så skræmmende, som man godt kan tænke eller frygte. Jeg synes, at når man først kommer afsted og ud i det, så viser det sig egentlig, at man har en masse kompetencer at trække på. Også selvom man ikke umiddelbart tænker det, når man sidder som studerende og ikke ved, hvad man skal sælge sig selv på. Men held og lykke med det, og tak for nu. Hej.